Jeg har aldrig kørt en Volvo 70'er før. Jeg har været på pladser, hvor den har stået der, og altid tænkt, skulle man lige snige sig op en gang, men har aldrig fået lov til det. Efter at komme herud, og der fik jeg så at vide, at nu kommer der en Volvo 70'er ud, og det bliver dit ansvar. Så det var en stor drøm, der kom i opfyldelse, som jeg ikke lige helt regnede med, men det er en kæmpe fornøjelse. Det er sjovt at arbejde for sig i Petersen. Det er det. Oldtingsvært. Det skal der nok blive ved med. Vi har det mega godt her på sig, og vi hygger os og laver sjov, og får også lavet en hel masse i løbet af dagen. Så ja, det kunne faktisk ikke være bedre. Jeg har styrkeudviklet mig her i firmaet. Mere end jeg nogensinde har prøvet før i nogle af de andre store firmaer, jeg har været i. Og så er der tillid til folk. Vi får lov at prøve en masse ting, ikke kun det ene ting, du er god til, så prøver du noget andet, så bliver du også god til det, og fortsætter sådan lidt. Det er dejligt, synes jeg. Den er jo lidt potent, så det er dejligt for en dreng også.